Hvad så, god nok, så velkommen til den her video. I dag skal vi lave en fidget spinner video med min lille søster. Vi tager en op. Der er kun 3, og så er der nogle andre ting. Så kæmper vi mod hinanden. Og den der vinder... Ja, hvad vinder man? Så får vinder man. Den der vinder... Den fidget spinneren, der vinder får man. Ja, hvad var det? Ja, det er nok. Sille, du starter. Tag. Sille får den lyse. Han prøver så at kæmpe op med hånden, men han fik en guld en. Og nu tager vi bare ned. Og så tager du det der første, du ser, eller kommer. Ja, hun får... Hvis vi lige går på det op, så er det Tjek først. En pandlok. Prøv lige at vise din fidget spinner. Her er Silles. Det er min fidget spinner. Yes. Min tur. Telefoncover. Okay. Så det er mig, hva'? Der er en til fidget spinner. Tus. Ja, der er en til. Vi kan nok have en tus. En tus. Jeg ved ikke, hvor mange tusser der er. En til tus. Det er en telefoncover. Ja. Wow. Der er der badges på. Skal vi tage en? Ja. Der er badges på. Sille får den sidste fidget spinner. Så stiller vi den væk. Fedt, den er væk. Så Sille, hvilken en starter du med at kæmpe? Starter du at kæmpe med? Jeg starter selvfølgelig at kæmpe den her. Den der. Den her. Du har så kun én, så du bliver nødt til at starte. Ses! Vi tager så. Sille, vi viser lige vores ting. Hvad fik du, Sille? Jeg fik selvfølgelig sådan. Sille, du skal have. Sid der. Ja. Jeg fik en fingerspænder, 2 tusser, og så Pendelampe. og så en til fingerspænder. Jeg fik en fidget spinner, 2 cover, og selvfølgelig tus. Sille, lad os gå i gang med at battle. Jo, det gør vi så. Jeg vælger hvad for en jeg skal bruge. Jeg tror jeg vælger den her fingerspænder, den her. Den der? Yep. Okay. Lad os gøre det her. 3, 2, 1. Din stopper først. Ej. Den er ude. Hvilken en var det, der var ude, Sille? Den der. Den blå fidget spinner. Gulden fører. Okay, nej, Sille, du skal lige... De skal ned på jorden. Jeg først okay. Nej, jeg skal. Den der. Jeg kører stadig. Sille, du holder for den. Du prøver igen. Ned på jorden. Jeg vandt simpelthen, hvis I kan se det. Og min samme. Sille skal holde ud. Ej, det mener du ikke, vel? Ja. Ej, Sille, den her ikke. der Der skete ingenting. det var desværre lige et uheld, men vi håber ikke, at vi går under på rene igen. Der skete ingenting. Så jeg vil sige tak fordi I så med. Og håber I gerne vil smide et like. Hvis den får 2 likes, så kommer der ind til en fidget spinner video med min lille søster. Vi ses!